Hej, det er Charlotte K., og så er jeg live igen i den her uge for tredje og sidste gang. Og det handler jo om en promovering af min strikkebootcamp. Og det laver jeg i form af, at jeg laver tre små minisokker sammen med jer. Og vi har jo allerede strikket denne her. Det var den første, vi strikkede. Og som nummer to, der strikkede vi denne her. Og det her, det var jo en helt traditionel kilehæl, og den ligger der jo altså allerede en video på min Facebook-side, By K. Og det her, det er Sweet Tomato-hæl, som Kat Bordy, en amerikansk strikdesigner, har opfundet, og den ligger der også allerede en video på. Og i dag, der skal det jo så handle om denne her, nemlig timeglashælen. Og på et par almindelige sokker i menneskestørrelse, størrelse 24, der ser timeglashælen sådan her ud. Og en almindelig kilehæl, den ser jo så sådan her ud med et ekstra langt skaft. Og Sweet Tomato, den ser sådan her ud. Og hvis du får lyst til at strikke de her små bitte strømper her, så ligger der et link til en opskrift her oven over videoen. Og for at vise det lidt bedre, så strikker jeg jo sådan nogle lidt større sokker. Jeg er simpelthen gået op i forhold til opskriften, så er jeg bare gået op på en tyk pind og et tyk garn, for at jeg bedre kan vise teknikken. Min strikkebootcamp, det er et online kursus over 5 uger, hvor vi strikker sokker, og vi arbejder med alle sokkens elementer. Hej hej og velkommen til. Jeg kan se, der tigger flere og flere ind her. Der er 10, der ser med live nu her. Det er alligevel rimelig godt sådan en varm fredag, ikke? Jeg troede, de fleste de sad i Nyhavn og drak fadøl. Men selvfølgelig kan hele Danmark ikke sidde i Nyhavn. Så. Men vi arbejder som sagt med de tre hæltyper, og det gør vi fra størrelse 24 til 46. Der kan man være med. Hej fra Randers. Louise ser med. Jeg kan lige nå sådan lige at skimpe lidt, hvem der ser med. Og så ud over det, så arbejder vi også med nogle tårtyper. Vi arbejder med en helt almindelig traditionel bondtå, hvor vi syr aflukningen her, og den kan både være lidt spids, som den er her, eller den kan være lidt mere flad. Og vi arbejder også med en rund tå, og vi arbejder med en tå, der er skrå, det vil sige så en højre venstre fods tå. Og vi arbejder med det hele, både fra tåen op og fra skaftet derned. Og det er dejligt at høre, at der er nogen, der sidder i solen. Jeg rykkede ind for den første dag, der filmede jeg ude i solen, jeg kunne intet se, så jeg rykkede ind og rullede gardinerne ned og det hele. Så. Men inden så meget, så er vi faktisk klar med. Jeg skal lige have vendt lidt rundt på kameraet her og gjort lidt plads, for jeg har hoppet op på mandens kontor i dag, fordi at det er ham, der har barselsdag, så det er ham, der har leje. Sådan der. Og så kigger vi lige op i loftet en gang. Bubbadubbadub. Og så vender jeg. Sådan der. Og så kan vi vist se med for ledninger og alt muligt. Jeg har jo strikket skaftet på forhånd. Og nu sætter jeg så en ny farve til. Og grunden til, at vi arbejder i de her farver her. Nu skal de have den rigtige sok. Det er jo, at vi arbejder med elementerne. Den her, den er strikket fra skaftet ned. Først er der strikket en rib. Så er der strikket et skaft. Og nu strikker vi hælen. Bagefter så kan man strikke foden, og så kan man strikke tåen. Alle de her små sokker her, de har en helt almindelig rund tå. Så det er det. Nu er vi klar til at sætte til. Og fordi det her det er en strikkeprøve, så binder jeg bare knuder. Og jeg strikker Magic Loop i dag. Og til timeglashælen, der strikker vi bare over halvdelen af sokkens masker. Så hælen den strikkes over halvdelen af sokkens masker, det vil altså sige så 10 masker i det her tilfælde her. Sådan der. Jeg skal lige have lidt at kan binde med. Sådan. Først så strikker vi bare 10 helt almindelige ret. Dup, dup, dup. Sådan der. Nu er vi lige ved at være der. Det var de første 5 i hvert fald. Hvor mange af jer, der ser med nu, er allerede meldt på min strikkebootcamp. Bare giv sådan en emoji hands up. Eller skrive ja, det kan man også gøre, hvis man ikke lige har emojis klar. Og så når vi har strikket de 10 masker, så vender vi. Fordi at timeglashælen, den er nemlig skabt ved hjælp af vendepinden. Sådan der. Hvilke pinde jeg bruger i dag? Jeg bruger Nitro Royal, min absolute favoritpind. Og prøv lige at se en fed wire. Sådan der.
Yes. Og Anja, hun er på, siger hun. Og Bettina er på. Sådan der. Jeg løftede første maske løs af, og så trækker jeg garnet bagover. Jeg kommer til at vise den rigtig mange gange, så bare rolig, hvis du ikke fik den, fordi jeg sidder og snakker. Og så strikker jeg vrang, indtil jeg har strikket til sidste maske. Altså til og med sidste maske. Sådan der. Min strikkebootcamp, det er som sagt et online sokkekursus til 150 kroner. Ja, og Louise, hun er også med for 5 ugers online strikkekursus. Sådan der. Bum, det var sidste maske. Og nu gør jeg faktisk det allerede nu, at jeg lige binder knuder. Normalt så vil man jo højst sandsynligt ikke skifte farve nu, men hvis man havde skiftet farve nu, og det var det, man ville gøre på de rigtige sokker, så vil jeg ikke gøre noget nu. Så vil jeg bare arbejde videre. Men fordi at vi sidder her og snakker, så kan jeg godt lige binde knuden her. Sådan der. Så vender vi igen og er klar til vendepinden. Og se her, de her tyske vendepinde her. Jeg har garnet foran arbejdet, løfter masken løs af, og så hiver jeg bare alt, hvad jeg kan se. Sådan der, så har jeg fået løftet masken 2 ben op på pinden. Så er jeg klar til at strikke. Så strikker jeg til der er 1 maske tilbage på pinden. Sådan der. Og det ligner jo, der er 2, men der er altså bare 1. Det er nemlig den der vendemaske der. Og så vender jeg igen. Men som jeg også sagde i videoen i går, så gider jeg ikke alt det der venderi, så jeg vælger bare at strikke frem og tilbage med engelsk metode. Og det er jo min favorit, når man strikker hele. Nu spørger Manny lige, hvilket garn og andet udstyr skal man bruge? Man skal bruge helt almindelig strømpegarn. Til de her, der har jeg brugt Arvetta Classic. Og Johan, jeg svarer på dit spørgsmål lige om lidt. Til den her, der har jeg brugt noget håndfarvet garn. Og til denne her, der har jeg brugt Javol fra Langgarn. Så bare helt almindelig klassisk strømpegarn og klassiske strømpepinde eller rundpinde 80 cm Magic Loop. Johan, hvis du ikke er kommet ind i gruppen, og du ikke har fået et link fra mig på mail, så skal du sende mig en personlig besked, så sender jeg lige mit telefonnummer til dig, så får vi det lige fikset. Fordi der er nemlig lidt problematikker med den der Facebook-gruppe, fordi den er hemmelig. Så. Men bare roligt, du kommer ind. Det er lykkedes for mange andre at komme ind. Vi er knap 200 lige nu på kurset, og vi har en fest inde i Facebook-gruppen allerede. Hej Adi, velkommen til. Nu viser jeg, hvordan jeg strikker baglæns og laver vendepinde. Så jeg løfter løs af, og så trækker jeg masken. Den skal sådan ligesom have trukket herom. Sådan der. Se, nu blev det til en dobbeltmaske. Den ligner den her. Og så strikker jeg bare. Og jeg har lovet at holde det lidt højere op, fordi det er svært at se for kommentarerne. Man kan enten gøre sådan her med hjælpehånden, hvis man er venstrehåndet ligesom mig, og synes det der skub med fingeren, det er svært. Super, Johan. Men man kan også bare gøre sådan her. Det er sådan, de gør englænderne, når de strikker. Dem, der strikker på den her måde. Så løfter jeg løs af igen. Garnet foran arbejdet. Løs af. Træk over. Shup. Nu er vi ved snart at have lavet alle vores vendepinde. Der mangler lidt endnu. Og hvis jeg strikkede helt almindelig vrang, så ville jeg jo bare vende sådan der. Garnet foran pinden. Løft masken løs af. Træk over og stram til vrang. Sådan der. Strik vrang til sidste maske. Og det er helt tydeligt at se, hvad det er for en, man skal strikke. Man kan godt se, at det her det er sidste maske. De her, de er vendt. Sådan der. Og nu skal vi lige se her. Dyp, dyp, dyp. Vi vender lidt mere. Sådan. Så vender vi lige en sidste gang her, bare for at få nogle vendinger med. Så det her det bliver en lidt spids hæl. Sådan der. Og så er det den sidste vending her. Og så strikker vi lige en omgang, hvor vi strikker hen over alle vendingerne. Se, de her masker her, dem strikker vi bare sammen. Som om det var en maske. Ah, smart. Anja, hun siger, at hvis kommentaren er i vejen, så kan man swipe mod højre, så forsvinder det. Super smart. Anja, jeg er slet ikke en ørn på det der Facebook Live lige nu, fordi jeg har været på barsel, så jeg er sådan helt rusten. Så det er godt, du lige kan komme med et godt tip. Hvis man har flere tips, så skal man endelig se til. Sådan der.
Og så strikker jeg bare helt almindeligt hen over toppen her. Timeglashælen, det er en af de letteste hæle at strikke, vil jeg sige. Der skal man ikke tænke mange lange tanker og koncentrere sig og holde tungen lige i munden og alt det der, som man jo ellers skal, når man strikker hæl. Og jeg vil sige, at kilehæl med hælklap, det er den vanskeligste at strikke, og sjovt nok den, vi lærer. Kan I se, hvad der er sket her? Kan I se det? Jeg har tabt en maske. Det må vi lige se, om vi kan få fikset. Det her, det bliver noget fix om biks. Den ligger her som nummer 2. Så det her, det skal I ikke gøre. Jeg har bare tabt en maske. Jeg skal lige have den reddet her, så jeg tager den bare lige med op og bare strikker den. Det er jo en strikkeprøve. Det må man ikke glemme. Sådan der. Hvis det var en rigtig sok, så ville jeg jo travle op. Men nu sidder vi med på live her, så det har I jo ikke tid til at vente på. Så nu skal jeg strikke 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Nu har jeg strikket over halvdelen af maskerne. Og så strikker jeg lige en mere, for jeg skal strikke til, der er 4 masker tilbage på hælen. Sådan der. Så vender jeg. Og det gør jeg jo så ikke. Jeg strikker bare baglæns. Sådan der. Og så skal jeg strikke til, der er 4 tilbage. 1, 2, 3, 4. Så det er lige 1. Up. Sådan der. Så vender jeg. Så ligger der 2 vendemasker lige ved sådan hinanden. Sådan der. Så siger jeg bare up. Og så en mere, så det er til, der er 3 tilbage. Vend. Så lige her i starten, der er lige noget fix om biks. Men så bliver det lettere igen. Og på et par meget større sokker, så er der ikke så meget fix om biks. Det er fordi, det er en lille sok. Sådan der. Og vend. Og så strikker jeg hen. Jeg strikker faktisk bare hen over min dobbeltmaske hver gang. Plus en. Fordi det, at timeglassen den gør, den tegner sig ligesom, at først så starter man med, at man strikker frem og tilbage her. I sådan et ligesom timeglasform. Hvis man forestiller sig, at man har en trekant, så strikker man frem og tilbage over den. Og så som et timeglas, det er jo derfor, den har navnet, så går den ud igen, og så strikker man vendepinden frem og tilbage igen. Det er ret smart. Og så får man jo vendt hælen. For hvis man ikke vender hælen, så har man jo bare et langt rør, og så er den træls at have på foden sådan en sok. Og det er den, fordi så alt det, der sidder her, det vil sidde og pose, hvis man havde den på som sådan en sok. Uden hæl. Og det kan man jo ikke. Så. I kan se, at jeg gør lidt forskelligt, når jeg strikker vang her, fordi at jeg snakker imens. Så jeg er åbenbart ikke helt konsekvent. Så det var plus 1 og vend. Og sådan her bliver man jo så bare ved, indtil man har strikket alle maskerne. Jeg viser lige en til her med baglæns. Det tror jeg, der er nogen, der godt kan bruge. Zyp. Træk ned. Og vend. De der tyske vendepinde, det er min yndlingsvendepinde. Dem elsker jeg bare. Jeg er rigtig dårlig til de amerikanske wrap and turn. Det er ikke lige mig. Jeg synes ikke, de bliver særlig pæne. Så. Nu er jeg spændt på at se, når vi kommer hen til min fejl, hvor tydelig den bliver. Nogle gange så er det jo sådan med fejl, at de bare er sådan en lille ting, der ikke gør noget. Og andre gange så er fejl fuldstændig i øjengående, og man får bare lyst til at smide det hele ud. Sådan der. Jeg vender den sidste gang, for jeg er nødt til at se den fejl. Sådan der. Hvor mange her kan strikke baglæns i forvejen? Kan I lige give sådan en tommel op? Og hvor mange andre tænkte, wow, det var sgu da smart, nu slipper jeg for at vende mit strikketøj. Sådan der. Så er det sidste maske her, så kan vi lige se, hvor. Man kan jo se, at man har en løs A-maske her, fordi der skulle have været strikket noget, så hvis det var en sok, så havde jeg travlet op. Men det her, det er en strikkeprøve. Sådan der. Så er hælen vendt, og I kan se, at man er klar til at strikke videre. Jeg vender lige kameraet og slutter af. Sådan, så fik I lige næsen og det hele. Dem, der er vant til at se mig på Facebook Live og i gamle dage på Periscope, de har set alle mine næsehår, tror jeg. Så, men på søndag, kl. 20, der lukker jeg for salget af strikkebootcampen, så der kan man ikke være med mere. Og så tirsdag, der starter vi for alvor op, og jeg glæder mig helt vildt.
Jeg har fået lidt blod på tanden nu her, fordi vi er knap 200, så mit mål det er jo at nå 200. Så hvis du har set med her, og du tænker, at jeg kender dig lige præcis en, der skal lære at strikke et par sokker, så må du rigtig gerne dele den her video her. Når du har været inde og hente opskriften, så vil du opdage, at der står slå 2 masker op. Det skal der ikke stå. Der skal slå 20 masker op. Og jeg sender en ny opskrift ud på mail. Jeg er lige ved at lægge den sidste hånd på. Jeg skal lige rette et billede til. Og så sender jeg den ud på mail her i eftermiddag, så man får sin rettelse med den rigtige opskrift. Den kommer på mail. Så tak for i dag. Jeg håber, vi ses på strikkebootcampen. Og til alle jer, der allerede har købt, vi ses inde i gruppen lige om lidt, fordi jeg deler jo lige den her video her derinde. Og så går jeg lige ind og siger hej og lige præsenterer en garnbutik mere, som der giver en lækker, lækker rabat på strømpegarn og strømpepinde. Vi ses. Ha' det rigtig godt og god weekend.